Vi skriver år 50 før Kristus. Hele Gallien er besat af romerne. Hele Gallien? Nej. En lille by med en håndfuld ukuelige gallere holder stadig stand. De nægter at overgive sig. Og livet er ikke let for de romerske legionærer, som er udstationeret omkring fæstningerne Terrarium, Aquarium, Solarium og Pericum. Kom, Obelix. Lad os tage på vildsvinejagt i det gode vejr. God idé, Asterix. Jeg kommer. godmorgen, lille Fix. Godmorgen, begge to. Godmorgen, lille... Lille Fix. Nej! Hjælp! Jeg vil, hey, Obelix, mor, det er dig at vælte det træ, hvor jeg sidder og skærer misteltenen. Hvad? Tja, skoven er jo dårligt holdt. Der står jo træer overalt. Nå, Asterix, skal vi på jagt eller hvad? Lidt senere kommer de to venner tilbage til landsbyen. Hej med jer. Var det en god jagt? Ja, meget fin. Lille Fix. Kom, Obelix. Først skal vi have helt stegt vildsvin, og så tager vi en lille en på øjet. Hej, Obelix. Hvor bliver du af med vildsvinene? Hvad? Hvad for vildsvin? Nå, jeg er vildsvinene. Kort efter ved bordet. Det smagte godt. Det var lækkert. Kom nu, Obelix. Spis nu de tredje vildsvin. Så lægger vi os ikke. Nej, tak. Jeg er ikke sulten. Obelix. Er du syg? Åh, ja. Du bekymrer mig nu lidt. Asterix, hvad er der galt? Du kommer jo stormende ind, som om du frygter, at himlen skulle falde ned i hovedet på dig. Miraculix, du må komme med det samme. Den er grudig galt. Obelix vil ikke spise sit vildsvin op. Han siger, han ikke er sulten. Jeg har slet ikke spist noget. Kun to vildsvin. Det er næsten det samme som ingenting. Jeg kommer med det samme. Han går støder ind i træerne, rører hverken vildsvin eller romer. Spiser ikke mere. Goddag, Miraculix. Goddag, lille Fix. Lad os se, der kommer Obelix jo. Obelix, hvor skal du hen? Hvad? Jeg skal ud med en bautasten. Jamen, du har jo ikke nogen bautasten med dig. Hvad? Nå, nej. Jeg ville ellers sværge på, at jeg... Jeg tror, jeg ved, hvad Obelix fejler. Lille Fix, kom lige herhen. Ja, Miraculix. Du er jo Magnifix's datter, som blev sendt på kostskole i Condate for at studere. Du har sandelig forandret dig. Ja, jeg har været væk i 2 år. Dengang jeg tog afsted, var jeg stadig en lille pige med så lange flætninger. Kan du huske Obelix? Selvfølgelig. Det var dig, som faldt i trylledrikken som lille. Hvordan har du det, Obelix? Og det er i det Fix. Hvor er den sød. Nå, jeg må desværre videre på gensyn. Hvad er det dog? Obelix, gamle ven. Du er jo for elsket. Idefix kan ikke lide det, men jeg har desværre ikke nogen trylledrik imod det. Mellem os sagt, Obelix, synes du ikke, at lille Fix er meget sød?
Gå dog hen og besøg hende. Magna Fixes hytte ligger jo lige derhenne. Synes du? Jeg tør ikke. Selvfølgelig gør du det. Og så kan du... du kan jo tage en gave med til Lille Fix. Det var en god idé. Det var en strålende idé. Det er klart. Selvfølgelig skal hun have en gave. En bautasten. Obelix, en bautasten. Det kan da ikke forære en ung pige. Hvad så? Ja, du må give hende noget fint og romantisk. Nu har jeg det. Blomster, gå ud i skoven og pluk en smuk buket. Det vil hun blive glad for. God idé. Jeg er på vej. Men vælt nu ikke flere træer. Samtidig sniger en romersk patrulje sig meget forsigtigt gennem skoven. Der kommer nogen. Måske er det en galler. Vi må kamuflere os. Der ved den gamle el. Vi stiller os midt i blomsterne, så kan det være, han overser os. Skammer I jer ikke over at trampe rundt i mine smukke blomster? Det er vi meget kede af. Ja. Vi vidste ikke, at det var forbudt og at gå. Nej, det kedelige ved romerne er, at de hverken er finfølende eller romantiske. Og det kedelige ved mig er, at jeg er så generet. Hør de det? Må ikke? De skøre, de galler. Lidt senere vender Obelix tilbage til landsbyen med en smuk buket. Men han havde ikke mod til at gå alene hen til Lille Fix. Så Asterix fulgte sin ven derhen. Du giver hende blomsterne, Asterix. Så går jeg væk og... Du bliver her! Lille Fix! Så hører hun jo os. Ja, Asterix. Lille Fix, min ven Obelix har en gave til dig. Til mig? Ja, til dig. Giv hende nu blomsterne. Hvor er de smukke. Sæt jer ned ved siden af mig et øjeblik. Obelix, sig dog noget. Jeg har et tillehug til dig, Lille Fix. Og pneumatics til mig? Det gør vel ikke noget, jeg læser det med det samme? Nej da. Det er forfærdeligt. Hvad er der dog sket? Er det dårlige nyheder? Læs. Jeg har kun lige tid til at hugge et par ord til dig. Romerne har udskrevet mig til hæren. Vi bliver sendt til Afrika. Lev vel tragikomiks. Hvem er tragikomiks? Vi mødte hinanden i skolen. Han er min forlovede. Vi skulle giftes. Nå. Jamen, hold op med at græde, Lille Fix. Vi henter din tragikomiks. Ikke sandt, Asterix? Selvfølgelig gør vi det. Vi bringer ham tilbage. Kom, Obelix. Vi går hen til Majestix. Vil I virkelig gøre det? Hvor er det sødt af jer? Ja. Jeg er stolt af dig, Obelix. Du er tapper. Da du hørte, at Lille Fix var forlovet, fortrak du ikke en mine, men... Jeg er så ulykkelig. Med besvær lykkedes det Asterix at berolige sin ven igen, inden de kom hen til Majestix. Det er da mærkeligt, Majestix. Hvorfor indrullerer romerne pludselig galler? Julius Caesar har problemer i Afrika. Han har svært ved at klare sig mod sine modstandere i borgerkrigen, tilhængerne af Pompeius. Ifølge de sidste meldinger er han indesluttet i Ruspina. Han har brug for forstærkninger, og hvis der ikke er nogen, der melder sig frivilligt, vælger han selv nogen. Vi drager omgående afsted til Condate og prøver at hente den unge tragikomiks, inden han bliver indskibet til Afrika.
Kære venner, det havde jeg også ventet af jer og jeres uovertrufne mod, navnlig når den forlovede er. Forberedelserne er hurtigt overstået, og afskedens time er nær. Vær så god, Asterix. Her er lidt trylledrik til dig. Hvordan skal jeg dog takke jer? Vent med det, til vi vender tilbage med Tragikomix. Lille Fix, jeg betror dig min kære Idefix, mens jeg er væk. Jeg skal nok passe godt på ham. Han er jo så sød. Hvad skulle I egentlig afholde mig fra at synge en afskedsvise for vores venner? Mig. Nå godt, jamen, så lad være. Efter en kort og temmelig begivenhedsløs rejse, ankom de to venner til Condarte, bedre kendt som Rennen. Se der, en patrulje. Vi standser dem og... Javel! Og vil ikke vent! Obelix, du skulle jo bare standse dem. Jamen, det gjorde jeg jo også. Samme tider kommer man længst med lidt venlighed, Obelix. Undskyld, men de kunne vel ikke sige mig, hvor hovedkvarteret ligger? Tredje gade til venstre, men I må ikke slå mig mere, vel? Nej. Der kan du se, man kommer længst med venlighed. Lidt efter når de to venner frem til det romerske hovedkvarter, hvor der allerede står en kø af frivillige foran porten. Stans! Her kommer ingen forbi. Hvis du vil melde dig som frivillig, Gala, så må du stille dig op i køen ligesom de andre. Undskyld, men jeg skulle bare have en oplysning. Bag i køen, har jeg sagt. Jamen, jeg har travlt. Det interesserer mig ikke, du. Han tjener mig. Behersk dig, Asterix, ved alle galgens guder. Jeg kan altså ikke helt forstå forskellen på din venlighed og min, Asterix. Hvor ligger oplysningen? Det ved jeg ikke. Spørg i oplysningen. Der får de oplysningen. Meget hjælpsom. Der er et skilt. Kom ind. Jeg vil gerne vide, om I har en legionær, som hedder Tragikomix. Udfyld den lyserøde formular. Undersøgelsen var cirka 3 uger. Nej. Det er for længe. De tror måske, at vi kun arbejder for dem, hva? Jeg vil have en hurtig oplysning med det samme. Asterix, jeg forstår stadig ikke det med venlighed. Nu skal jeg se efter. Øjeblik. Men lidt hurtigt. Min tålmodighed er ved at være slut. Tragikomix med te. Her. Han er taget afsted med en troppetransport til Massilia for at blive indskibet til Afrika som forstærkning for Cæsar. Tak. Kom, Obelix. Vi må finde på noget. Alle frivillige skal herover og indskrives på listen. Det er vores chance, Obelix. Vi tager med Cæsars forstærkning til Afrika. Og jeg som troede, det kun var romerne, der var skøre. Nu siger vi at legionære pænt sit navn og hjemsted. Demagogos, jeg er fra Grækenland. Silax, Britte, om jeg må bede. Jovelix, flammelænder. Sextur, goder. Tornur, goder. Tolk, kom her. Sextur og Tornur, goder. Asterix og Obelix, galler. Nemlig. Stille! Har ikke noget at grine af. Nu er I i hæren. Alle ret. Lidt hurtigt! Skal vi ikke være lidt venlige ved ham, Asterix? Nej, ikke endnu, Obelix. Stille! Hvor længe skal vi egentlig stå her og snakke? Vi har nemlig travlt. Hvis det passer mig at snakke, lille ven... Stille! Rolig. Vær nu helt rolig. Følg mig! Nu skal I klædes om! Kunne vi ikke bare vise ham lidt venlighed? Forhold dig rolig, Obelix. Ellers ødelægger du det hele. Omklædningsrummet. Her får I jeres uniformer. Vi har 3 størrelser. Lille, mellem og stor. Vælg jeres størrelse. Lille. Her.
Mellem? Obelix, vær nu ikke dum. Hvad mener du? Det er min størrelse. Se! Måske lidt snæver. Er du sikker på, at det er mellemstørrelsen? Centurion! Vi må altså have ordnet det med lønnen. 6 as om dagen. Åh, gør du grin med mig? Hvad tror du egentlig, du er værd? Det ved jeg godt, men jeg ved ikke, om det er værd at blive. Jeg sagde 6 as. 8. Sig mig, hvor meget er det i pund? I pund? Det bliver vel lige at se. Hør, er I så snart færdige? Nu vil jeg altså vide, hvornår vi skal videre. Lige nu! Gør jeg klar til skaffning? God idé. Jeg er nemlig sulten. Tror du, de har vildsvin her, Asterix? Det skal du ikke regne med, Obelix. Jo større en her er, desto dårligere er maden. Det holder mændene i krigshumør. Og så bliver der spist. Bad. Jeg anede ikke, at den romerske her var så stor. Fy for pokker. Under sådan nogle forhold bliver jeg ikke for under 12 as om dagen. Det rene godermad. Hjemme hos os er man startet vandalertogter for mindre end det. Sig mig lige en gang, legionær. Hvad er det her? Det her, det er legionærernes dagsration. Grød, flæsk og ost, der er kogt sammen for at spare tid. Hvad siger du til, at vi besøger kokken, Asterix? Jeg skulle lige til at foreslå det samme. Kom, Obelix. Vidunderligt. Excellent. Sikkert aroma. Hey, er det dig, der er køkkenchef? Hvad vil I have? Ude med hjerte. Lad mig tale med ham, Asterix. Det er noget hunæd, du laver. I vil måske hellere have noget rigtig lækkert. Ja, vildsvin nemlig. Og masser af dem. Vi har brug for alle vores kræfter. Og dessert. Vil I også gerne have dessert? Hvad synes du, Obelix? Lidt sødt til dessert? Dejligt. Kan I så skruppe af? Eller så ryger I i brummerne. Må jeg godt være venlig mod ham, Asterix? Ja, selvfølgelig, Obelix. Hør så godt efter, hvad jeg siger, romer. Hver gang vi ikke er tilfredse med forplejningen, kommer vi herud til dig og klager. Forstår du det? Kom, Obelix. Er de her gode? Ja. Godt. Tag straks på markedet og køb friske vildsvin, og der trøfler, artiskokker og større rung og skyder deres ham. Men husk at slukke under mig, inden I går. Herefter melder de nyudnævnte legionærer sig i det romerske hovedkvarter. Giv vagt! I tilhører nu 1. legion, 3. kohorte, 2. manipel, 1. centurie. I skal præsentere jer med det hele, hver gang I præsenterer jer for en med højere rang. Hey, stop! Præsenter dig! Hvem? Mig? Asterix Galler. Og jeg hedder Obelix. De andre kammerater. Hvad var det nu, du hed? Sergeant Patentia Nostra, 1. legion, 3. kohorte, 2. manipel. Stå ret! Stille! Efter at Asterix og Obelix havde irriteret centurionen lidt mere, gik de hen sammen med de andre for at spise et herligt måltid. Så en lille sluk trylledrik til at skylle eftermad. Og så i seng. Vi skal tidligt op. Et vildsvin til! Du kommer straks! Centurionen går også tidligt i seng. De er nok ikke så kæphøje i morgen tidlig, når jeg hiver dem ud af køjen. Hævnen er sød!
Næste morgen, længe før solopgang, bliver centurionen vækket af sin søde søvn. Op med jer, sovetryner! Alle mand op og dele lidt hurtigt! Nå, så de har travlt, de barbarer. Jeg skal sørge for, at de får travlt. Træd an, legionærer af 1. legion, 3. kohorte, 2. manipel, 1. centurie. Vi drager afsted med det samme mod Massilia, hvor Cæsar venter os. Jeg er sikker på, at I glæder jer meget til at deltage i kampen. Nå, venner, vi henter vores ting. Ja. Så forlod troppen og kokken byen Condate med retning mod kysten. Timerne gik. Jeg tror, vi har marcheret nok. Vi trænger til at hvile os lidt. 1. legion, 3. kohorte, 2. manipel, 1. centurie, holdt! Vi holder et hvil. Jo hurtigere vi finder tragikomix, desto bedre for Lillefix. Ja, jeg vil ikke have, at Lillefix skal lide. Tror du, det bliver let at finde tragikomix? Det håber jeg virkelig, Obelix. Hør I to! Hørte I ikke, jeg beordrede hvil? Har ikke tid. Fremad! Ho, ho! Det er mig, der har kommandoen her. Forstået? Hvil! Hvil mig her, og hvil mig der. Vi fortsætter. Det er rart med lidt motion, ikke? Indeed, og dejlig frisk luft. De er skøre. De er virkelig helt vilde og utålmodige efter at komme i kamp. 1. legion, 3. kohorte, 2. manipel, 1. centurie marcherer videre ind i solnedgangen. Halt! Vi slår lejr her! Jeg vil godt. Der skal graves en grav rundt om lejrpladsen. Palisader rejses. Teltene stilles op i en ring rundt om centurionens telt. Vagten skal... Åh, centurion! Læg dig dog lidt her i græsset hos os. Aftenens menu består af vildsvin på spide og fløteterte til dessert. Det lyder godt. Mens mandskabet nyder kokkens mad, holder centurionen strengt på reglerne. Han slår sit telt op og sover derinde om natten. Næste morgen, da han går ud af teltet, møder der ham et chokerende syn. De er væk. Simpelthen væk. Centurionen samler hurtigt sine ting sammen. Hey, vent på mig. Så vent dog. Jamen, I er jo i civil. Ja, det er meget mere praktisk at marchere i. Rejsen fortsætter behageligt og hurtigt. Endelig når de frem til Massilia, den store afskibningshavn til Afrika. Centurionen melder sig hos havnekommandanten i byen. Nå ja, I er forstærkningen fra Condate. Galandik er klar. I kan godt lade jer indskibe. Julius Caesar venter kun på forstærkning, inden han angriber. De begiver sig ned til havnen. Her ligger vores galej. Orden, disciplin, ord med mig bæk. Sergeant Patentia Nostra, 1. legion, 3. kohorte, 2. manipel, 1. centurie, anmoder om at komme ombord. Ja, kom I bare, men det nytter ikke noget. Vi har nemlig for få roer. Du skal ikke undervurdere mine mænd. Kast fortøjningerne. Hvad behar? Kast fortøjningerne. Fortøjningerne er kastet. Og så lægger mændene alle kræfter i. Hej, se, hvad med et vedmål, old chap? Nej, aldrig om søndagen. Fulde maver, ror er dårligt, som romeren siger. Nejle, hva'? Jeg skal nok få knækket dem hurtigere. 48 slag. Jamen, det har den lille galler allerede sagt. Jeg gør, hvad jeg kan. I nærheden sejler et sørøverskib. Galej til styrbord. Ikke en særlig stor.
Er du sikker på, det er romer? Det er ikke kaldere, hvad? Nej, det ser ikke sådan ud. De har alle sammen romerske uniformer på. Er du helt sikker? Ja, jeg er helt sikker. Må jeg falde ned fra min post, hvis det ikke er legionærer? Okay, drenge. Parat til ændring. Styr lige imod dem. På den romerske galej er man urolig. Søg røverskib til bagbord og forude! De ser ret vilde ud. Vi må hellere prøve på at undgå åben kamp. Men Obelix havde allerede opdaget sørøverne. Hårdt bagbord! Hårdt bagbord! Hør, hvem er det egentlig, der har kommandoen her, hva? Manøvren bliver bemærket. Direkte imod os. Direkte imod os? Så er de ombord. Spørg mig ikke, hvordan og hvorfor, men gallerne er ombord. De må flygte. Vend skuden! Vend skuden! For sent. Dags igen. Hvordan går det? Vi kommer lige over til jer. Få minutter efter er sørøverskibet splittet ad, og man genoptager den afbrudte kurs med retning mod Afrika. Og efter nogle dages forløb... Så er vi der. Der er den afrikanske kyst. Hør her, galler. Jeg vil gerne kommandere skuden under indsejling. Lover I mig det? Det er i orden, kaptajn. Endelig går den afrikanske forstærkning fra bord. På gensyn, kaptajn. Nej. Nej, helst ikke. Vi slutter os til Cæsars legion med det samme. De ligger i nærheden af Tapsus. Inden længe nåede de frem til den romerske lejr. Første legion, tredje kohorte, anden manipel, første centurie anmoder om tildeling af kvarter. Jamen ja, og hvor er så første legion, tredje kohorte, anden manipel, første centurie, om jeg må spørge? Hvad? Hvor er de alle sammen blevet af? Jo, altså. De to gallere, de leder efter en kammerat, eh? Der grækeren har fundet nogen at rafle med. Og der er flamlændere og briten, og der er goterne, der går ud for at drikke øl. Og jeg skal skynde mig hen og lave der flamberede pandekakker til i aften. Lige i nærheden står Julius Cæsars telt, hvor der netop bliver afholdt et møde. Vores fjendes skib jo venter os mod nord. Kong Juba den første af Numidien og forræderen Afrianus mod syd. Stillingen er alvorlig. Hvor skal vi angribe? Mod nord eller? Nej, det er ikke nogen krog. Jeg tror ikke, at der er udskænkning her. Undskyld, så mange gange, men vi troede, at der er så stort et telt kunne... Hvad skal det betyde? Ud med jer! Stillingen er altså stadig klar. Her står jeg, og her skal der kastes et par terninger og... Er tragikomiks herinde? Hvad er det nu for nogle mennesker? Første legion, tredje kohorte, anden manipel, første centurie, hele... Kan I så komme ud? Jeg vil helst, Cæsar. Kan I vide, hvor tragikomiks er henne? Jeg gætter på et sted i Afrika. Så håber jeg ikke, at Afrika er lige så stort som Gallien, og så bliver han svær at finde. Dags, rekrutter. Nå, skal jeg også lege krig? Hvis I har noget vin til mig, så skal I få en masse viduser. Jeg er nemlig gammel i gårde og kender alle og enhver. Nå. Kender du så også en legionær, som hedder Tragikomiks? Tragikomiks med T? Er det sådan en ung, flot fyr? Ja, ja. Det vil jeg nu ikke sige. Så flot er han da heller ikke. Den stakkels fyr. Ja, han var lige ankommet, og så forsvandt han på sit allerførste togt, måske plus tropper. Vil du dermed sige, at tragikomiks måske er... Måske ikke endnu. En gang imellem tager fjenden fanger for at forhøre dem. Men I kan sikkert få mere at vide, når KCN kommer tilbage. KCN? Ja. Det er vores allerbedste spion. Han er ude at spionere i Skibjus lejr.
Han kommer sikkert tilbage i nat. Jeg skal nok præsentere jer for ham. Han er en af mine gode venner. OCN. Det var da et mærkeligt navn. Det er hans superhemmelige dæknavn. I virkeligheden, det hedder han Syrenkalium. Nej, hvad bliver det til med den vin? Går du bare hen i vores køkkentelt? Ja, og hils køkkenchefen fra os. Tak for det, drenge. Om natten ankommer en forklædt skikkelse til porten til den romerske lejr. Feldrup! KCN, vi vil have rom. Kom ind! Cæsar sad og ventede på sin spion. Scipio gør klar til at angribe dig, Cæsar. Og han er stærk. Det var jo mig, der først skulle angribe, men jeg venter lidt. Se, jeg får dig lidt søvn. Tak, Cæsar. KCN, der er nogle rekrutter, der vil snakke med dig. Og de har en udmærket vindkælder i deres telt. Ah, det lyder godt. Jeg går med. KCN svarede velvilligt på alle spørgsmål, de stillede om deres ven. Ja, jeg har set fanger i Scipios lejr. Galleren Tragicomix har jeg også set. En flot ung fyr. Hvor ligger Scipios lejr? Stik nord. I kan ikke tage fejl. Så snart de bliver massakreret, så er I der. Tak. Gå du indenfor og kom til kræfter. Der kan du få alt godt fra havet. Alt godt fra havet? Nå, jeg har måske lovet dig for meget. Og vi må omgående have befriet Tragicomix. Ham den flotte. Obelix, lad være at være jaloux. Husk, hvad du har lovet, lille Fix. Ja. Men man er godt dum, når man lader sig fange af romerne. Han havde jo ingen trylledrik. Ja, men han er alligevel godt dum. Og nu ud af lejren. Ja. Jeg troede ikke, man må gå ud om natten. Holdt! Feldrup! Feldrup! Det gælder kun, når man skal ind. Vi skal bare ud. Vent her. Jeg må lige spørge centurionen. Selvfølgelig. Vi er veldisciplinerede romerske legionærer. Vi er skøre. Vi er romer. Og nu skal vi ud herfra. Nå, hvor så de legionærer henne, som ville ude i ørkenen? De er allerede ude. De har slået porten ind. Simpelthen mast den. Blæs alarm! Det var helt sikkert Scipios spioner. Jeg alarmerer Cæsar. Og Cæsar bliver rasende. Vi må og skal fange dem, inden de når at få kontakt med fjenden. Men vores venner har allerede fået kontakt med fjenden. I hvert fald med en af hans patruljer. To romere? Jamen, det betyder ikke noget. Vi er også romere. Det er det værste ved borgerkrig. Hej, I to. Feltråb. Kender du det? Ja, mund da ikke. Rom til os. Godt. Du kan passere. Tak. Kom så, I andre. Hej, hør en gang. Den går ikke. Til angreb! Til angreb! Til angreb! Ja, så gerne. Obelix, du kan tage dig af de andre. Ja, yeah. Til angreb! Til angreb! I nærheden hører en anden af Cæsars patruljer larmen og blæser til angreb. Hør, Scipio angriber! Hurtigt tilbage! Vi må underrette Cæsar! Ja, tilbage! Til angreb! Til angreb! Psst, Obelix! Ikke så højt! Scipios lejr ligger lige i nærheden. Larmen har sikkert allerede vækket dem alle sammen. Nå, skidt med det. Nu angriber vi. Det kalder jeg strategi. Og mens Cæsars tropper rykker ud for at overvinde den forhatte Scipio, når vores venner frem
til fjendens lejr. Luk op! Luk op! Feltrup! Kan du huske det? Du ved jo godt, jeg ikke kan huske. Men det var noget med rom. Og jeg drikker jo ikke. Pyt med det. Nej! Nej, I må ikke komme ind her. Selvfølgelig må vi det. Alarm! Alarm! Vi bliver angrebet! Cæsar angriber! Til våben! Nu får du vist alle de romere, du kan ønske dig, Obelix. Der er jo ikke noget ved at tæve romerne. De er i for dårlig form. Men flytte skal de jo. Til angreb! Jip, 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 jip. Kan I så komme væk? Prøv at finde ud af, hvor fangerne er, Obelix. Det kan jeg ikke, fordi før jeg slår, vil de ikke svare. Og bagefter, så kan de ikke. Hey, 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 du der. Sig mig lige, hvor fangerne er. Det er over bag hegnet, og slip mig så. Jeg skal til våben, for Cæsar angriber. Obelix, fjern lige det hegn. Så gerne. Ja. Er Tragikomiks her? Det er mig. Vi kommer for at hente dig. Lille Fixer Centers. Hvor er jeg lykkelig, kære venner. Tak. Tusind tak. Det var så lidt. Jamen, tror du, de vil lade os gå? Ja, selvfølgelig. Asterix, må jeg spørge dig om noget? Ja. Synes du virkelig, han er så flot? Ach, dit fjols. Hvad er der sket? Lejren er jo helt tom. Nå, romerne er løbet ud for at slås med romerne. Det kommer ikke også ved. Det er en kaotisk kamp, fordi ingen rigtig ved, hvem der egentlig er ven eller fjende. Endelig trækker Scipio sig frustreret tilbage. Se, nu kommer Cæsars her tilbage. Hvad gør vi nu? Vi tæver dem selvfølgelig. På dem! Obelix! Lille slaget er overstået. Undskyld, men der bliver kaldt på dig. Er der nu? Du kan spare dig ulejligheden. Cæsar på vej hen til os. Det forekommer mig, at jeg kender jer, Galler. Hvem er I? Obelix og Asterix. Vi meldte os frivilligt til din hær for at hente Tragikomix hjem til Lillefix. Så var det altså jer, der brød ud af min lejr og startede dette slag. Galler... Jeg ved, at I er mine mest hårdnakkede modstandere. Men i dag har I sikret mig sejren. Cæsar er ikke utaknemmelig, så hvis I har et ønske, skal I få det opfyldt. Ja, vi vil gerne hjem igen, Julius. Og det skete så. Efter et par dage ankommer vennerne igen til landsbyen, hvor de bliver modtaget med begejstring. Men en er særlig begejstret. Tragikomix! Lille Fix! Asterix! Obelix! Hvordan skal jeg dog takke jer? Ah, det er ikke noget at takke for. Det var ikke noget. Ikke noget? Du skulle have set dem, Lille Fix. De har været helt fantastiske. Obelix angreb Cæsars hær helt alene. Nå, det var da bare en lille bitte hær. Han var uovervindelig, stod fast som en klippe. Tak, Obelix. Tusind tak for alt. Vi tager afsted nu. Hvad? Vil I ikke være med til at feste? Nej, vi tager til Condate, hvor vi skal giftes. Farvel og tusind tak, Asterix. Og nu, hvor Obelix igen har genfundet sin idefix, sine elskede vildsvin og sin gode appetit, holder alle vores skæve venner et mægtigt gilde. Og så tog jeg mig kærligt af Cæsars legionærer. Et vildsvin mere til mig. Lille Fix. Lille Fix. Lille Fix. Nå ja, næsten alle. Thank you.